Goddag, de hører Mohammed Mishal Balte fra fysik C-niveau. Jeg skal lave denne her mundtlige aflevering angående kroppens varmeafgivelse. Og der vil jeg gå ind de her punkter, der hedder temperaturregulering, varmeledning, varmestrømning, varmestråling, fordampning, kredsløbets rolle, underafkøling og varmestress. Det vi lægger ud med, det er det vi kalder kroppens regulering af temperaturen, som skal ligge gerne ved de 37 grader. Man siger, at kroppen har et udsving på cirka 0,5 grader i løbet af døgnet, og at vi er varmest i løbet af sidst på eftermiddagen. Og vi går videre til varmeledning. Varmeledning, det skal fortolkes på den måde, at vores hud er i direkte kontakt med en flade, som enten kan være kold eller varm. Og alt efter om den varme, den overflade, den er varm eller kold, der modtager kroppen varme eller kulde. Varmestrømning, det er også det man kalder konvektion, hænger til en vis grad sammen med varmeledning, men det er alligevel ikke helt det samme. Man kan tage det på den måde, at man siger, at hvis vi har en gryde med noget koldt vand, som vi skal til at opnå kogetemperatur, selve bladen, og der har vi så, at vi sætter gang i den, og der det varme vand, det vil være inde ved midten, og det vil stige mod toppen, og det kolde vand, det vil strømme ned gennem siderne, og så vil det komme ind til midten, og vi varmer op, og sådan vil der foregå en strømning den vej rundt. Hvis vi snakker om varmestråling, så snakker vi om, at der kommer noget stråling, også det man kalder radiation, og det kan komme for eksempel via solen. Der bliver strømmet, solens stråler, de bliver strømmet ind til jorden eller til kroppen, og på den måde, der kan man føle varme. Og det kan også, det er sådan, det kan fortolkes. Fordampning, også kaldet evaporation, det er, hvor vores krop, den afgiver varme via damp, eller den anden faseform, som kaldes sved. Og det sker i og med, at kroppens kredsløb, den har nogle smarte funktioner, der gør, at hvis vi har brug for varme, eller holde på varme, der vil vores blod føre tilbage til hjertet via de indre blodårer. Men hvis vi har brug for at afgive varme, og derved danne sved og fordampning, der bliver vores sved via vores porer i huden, der vil vores blod blive ført tilbage via de ydre blodårer, som man kan se på sine hænder og fødder og så videre. Ganske smart. Underafkøling, det kommer ved, at kroppens kernevarme, den kommer under de 37 grader. Og det kan ske, hvis man fx er faldet i en sø, der er ganske kold. Og den bedste måde, at man kan komme af med den underafkøling, det er ved at tage den varme ledning, som er direkte ved det kolde tøj, som berører dig. Det er at tage det af, og så derved gå til en situation, hvor du er i en varme strømning, uanset om det er varmt eller koldt. Hvis du forudsat står i et lokale, hvor der ikke er noget vind, og så omgiver du dig, og hvis du er i vind, så kan du så omgive dig et alu-tæppe. Og derved, der vil du miste mindre varme, end hvis du havde den direkte berøring med tøjet, forudsat at det ikke blæser, eller du er i et vindstille miljø. Varmestress, det giver sig udslag ved, at din krop den bliver overvarmet, og derved der kan du få hedeslag, du kan også få uregelmæssig hjerterytme som konsekvens deraf. Det var det, jeg kort kunne præsentere om kroppens varmeafgivelse. Jeg siger tak for denne gang, og de må have en fortsat god dag. Hej.